her, det er en video. Den er kun til dig. Og den handler om vand og onkel Lars. Prøv at se alt det vand, der er derude. Vi sejler i det store vand. Og lige nu regner det. Og ved du hvad? Drengene, dine fætre, de er på vej ud for at bade i vandet. Og se deromme. Der ligger en øde ø ude i vandet. Det er sejt. Og nu skal du bare se delfiner. Prøv at se godt efter her. Kan du have det rigtig godt, og hils din søde storebror og din søde lillebror. Hej hej.